Det er jo sådan, når man har et bygget miljø, så har man en meget sådan en lodret spunsvæg, som i virkeligheden mangler noget kompleksitet og noget dybde og noget dimensioner, som ellers er grundlaget for, at liv kan sådan virkelig florere. Så når vi putter sådan en, nogle biohuts i, så skaber vi sådan nogle biologiske nicher, kalder man dem, som simpelthen bliver hotspots for liv. En biohut, det er et stålbur med et kammer indeni, som er fyldt med østersskaller. Ideen er, at når man hænger dem ikke så langt fra overfladen, at så småfisk, som ellers ville være ekstremt udsatte for at blive spist af større fisk, de kan gemme sig inde i gitterburet. Så faktisk så er det både spisekammer, kantine og et sikkert sted for dem, så de kan nå at blive store og komme ud, når de er klar til det. Københavns havn er jo faktisk ret ren, men det er også en havn, hvor vi stadigvæk skal arbejde med at kunne få biodiversiteten endnu bedre. Der er jo rigtig mange brugere af havnen i dag, og det er vi rigtig glade for, men det sætter jo også vandet og havet under pres. Så vi er virkelig glade for at kunne arbejde med Verdens Naturfonden om at forbedre biodiversiteten i havnen. Det er vigtigt, at vi giver tilbage til naturen efter at have taget alt for meget i alt for mange år. Og det er det, der er fantastisk ved de her sådan, fiskebørnehaver, eller biohuts, som de hedder. Og det er, at nu kan vi få fiskelivet hurtigt op igen og få genskabt den naturlige dynamik i landskabet herude. Så det er en stor gave, også til københavnerne, for man kan kigge lige ud over kanten, og så kan man se fiskelivet lige nede for sine fødder.